alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der sidder vi inde på Badline. Jeg prøvede på at optage præcis den samme video i går, men det gik bare ikke så godt, synes jeg ikke. Fordi der var ikke rigtig nogen lyd. Det er jo ikke så godt, og jeg har ikke rigtig fået et skin på min main account. Eller på min smurf, fordi jeg blev bandet på en main, fordi jeg kom til at hacke en lille bit smule. Men det var på min gamle computer på en berber. Og jeg tænker bare, at vi går ind til den. Der. Sådan. Jeg tænker, at vi tager nogle billeder og ser, og det er sådan set det. Jeg optog den samme video i går, der var der bare ikke rigtig noget lyd på det. Der var der ikke kommet nogen video op i går. Så godt nok heller ikke nogen video op i forgårs. Men det snakker vi ikke om. Fy snakker vi slet ikke om. Det står her. Så hvis han løber den op. Og jeg gider ikke rigtig jetterkick. Wow. Hvorfor ingen? Nej, jeg har ikke sådan nogle lyde på. Det er godt, det er godt. Okay, dem skal jeg lige på. Okay. Jeg kan virkelig ikke PvP uden de der med sådan en klip-ding-lyd. Jeg kigger lige på det. Hvor er det? Music and Sounds. Det må være Players. Den kan jeg godt lide. Så håber vi på den her nu. Silver V, ham tror jeg godt vi kan se. Og jeg er ikke så i rank, fordi jeg ikke spiller så meget herinde. Ja, det synes jeg ikke det. Så jeg er ret skrald. Vi starter med. Jeg tager sådan en der, skal vi lige. Okay, jeg tror han er sådan en, som tryharder rigtig meget. Dem i det her rank, de vil rigtig gerne komme op. Dem som er i Silver 4, de vil rigtig gerne op i rank. Og jeg har været helt nede i Silver 3, tror jeg det er. Så I kan ikke bare sidde og anklage mig for, at det bare er mega dårligt. Det kan jeg så ikke. Det er jo fucking dig, mand. Altså, bip. Prøv så meget, som jeg kan ikke at bande, men det er lidt svært, når jeg sådan. Okay, vi får et hit. Okay, vi fører fighten. Vi fører fighten. Okay. Tænker vi hitter sådan, så vi ikke er alt for cocky. Okay, skal vi ikke lige få et hit ind? Okay, en gapper. Ui, godt hit, drengene. Okay, han fik et sort hit. Ui, okay, vi får lige nogle hits der. Yes, vi fik også et crit. Kan vi ikke? Yes! GG, drengene. 214 points, det kan vi godt tage imod. Godt. Tak i den første. Ja, vi mistede 76. Det vil sige, at jeg tjener til den her video, det er godt. Det er ikke den samme som første. Nu skal jeg lige kigge. Fuck det, jeg kan ikke rigtig lige tabe den, fordi jeg lige skal kigge på det. Sådan noget der. Og jeg fik slet ikke engang tjekket, om jeg fik gjort det der, som jeg skulle gøre. Altså det der med rammelydene. Jo, det fik jeg. Kan jeg så høre nu. Slap af. Rolig. Ses. Hvis vi lige hurtigt kan få et. Kan vi ikke lige. Nej, lort mig. Okay. Okay, lort. Okay, hit. Det er godt, drengene, det er godt. Han kom den anden vej fra. Det er godt. Nej, jeg troede noget lort. Man. Bronze B.
Jeg tror, ja, lidt vi vinder. Han er sådan en, som sikkert... Han er en, som spiller måske lidt herinde, men som bare ikke er så god. Okay, slap af. Okay, jeg skal lige have et gap. Okay. Han er en af de klassikere med sin... slap af. Slap af, vi får ham. Drengene. Vi går der. Vi tager ham. Nej! Det der! So close. Jeg mistede 230 points. Og hvis I er i tvivl om, hvilke mods jeg har, det bare tjek med Hejslevs video, så kan I få svaret der. Okay. Tænker vi prøver på jetter den gang. Hvis jeg lige kan. Okay, nej. Shit, det er det godt. Vi nåede det lige, mand. Kom nu. Et. Jo. Jeg er fucking dying, man. Okay, det er så ikke okay. Det kan faktisk ret ondt. Nu stopper ham der idioten, mand. Det er godt, drenge. Jeg satte mig selv i ild. Det er godt, det. Hvor er det dårligt, mand. Okay, drenge. Jeg bliver sgu lige nødt til at lade være med at jette, okay? Hvorfor? Jeg klikker på den forkerte knap, mand. Det er godt. Nej, jeg har taget mit tower. Okay. Kan vi? Vi får en masse bowhits, og det er rigtig godt. Nej, okay, og han får nogle gode hits. Jeg tror, du er nødt til at tage vores sidste hit. Det er godt. Okay, vi har ikke flere hits. Men det tror jeg til gengæld heller ikke ham her, han har. Okay, vi går bare for den. Vi er ligeglade. Kom nu! Nej! Han var helt hjertet! Nej, drengen! Fuck! Nej! Yes. Jeg sidder og klikker på C. Hvorfor klikker jeg på C? Har jeg overhovedet sat min C-knap til noget? Drop item. Det er godt, dreng. Det er slet ikke godt, det her. Vi kommer mod den sammen. Nej, men Leven spillede jeg med. Spillede mod en bronze IV. Wow. Hvorfor kan jeg ikke slippe på musen der? Han skyder mig. Det er kraftigt ikke okay, man. Ham er han ikke så god. Det der, det er faktisk ret smart. Jeg kan lige få sat mig. Det der er så ikke rigtig mening, men fint nok. Okay, klar til vi tager ham ud. Og vi fyrer crit. Og vi fører fighten, drenge. Okay, vi tænker også bare, at vi går tilbage og lige tager et stille og roligt i cold og ikke et hit. Fordi jeg ved, at han bliver nødt til et hit, og så er vi foran. Det er jo ret godt. Ja, han hættede. Jeg vidste det. Okay, vi har ham, drenge. Vi har ham. Ja, okay. Det var godt lavet. Hvor fik vi flere point? Hvor fik vi kun 70? Not placed.
Han er sådan en, som sikkert ikke spiller så meget hende, så han kan godt være god. Det er ikke så godt. Og bare tjek mig, har jeg lavet sådan en video ud, hvis I gerne vil have de her mods til 1.7, og jeg spiller 1.7, hvis I skulle være i tvivl. Så jeg har ikke Labymod. Men det bruger jeg bruger Labymod i 1.8. Okay. Jeg tror ikke, at han er så god, eller også er han bare blevet bandet på sin main. Jeg tror, at han er ret god faktisk. Okay. Okay, han er faktisk fin nok. Eller er han? Han er ikke fin nok til mig. Han er ikke fin nok til mig, drenge. Jeg tænker bare, at vi spiller alle med ranked matches, så til slut så tager vi en combo i unranked. Fordi jeg mener ikke, bronze 1 ham kan vi godt tage. Jeg mener nemlig ikke, man kan tage en ranked combo, men det tæller lige. Fordi hvis man kan, så gør vi lige det. Fuck, jeg er dårlig til det her lige nu. Der. Og pakken, hvis I skulle være i tvivl, det er... Nu bilder jeg lige hurtigt op, synes jeg. Pakken, det er en som hedder PAX 10. Please ikke gå ind til mig. Okay, han er på vej faktisk. Jeg har bare aldrig prøvet, du skal ikke. Jo, fucking dig, man. Og han er sådan en som boger. Okay, jeg tænker bare, at vi normal gaber, fordi vi ikke brug for et head. Det er kun fordi vi har kun brug for det, hvis vi var nervøs. Men vi er jo ikke nervøs. Han er sådan en, som rigtig godt kan lide at boge. Ved du hvad? Det var kraftedeme bare. Okay, nu har vi brug for et hit. Okay, han er langt bagud, men vi gør det sådan der, så han ikke skyder os. Så har vi held. Så gør vi sådan der. Okay, så sætter vi vand. Og vi har ham! Kom nu, drenge, kom nu! Det der, det er slet ikke godt. Vi havde ham. Han var i vandet. Nogle bowhits, jeg får lige nu, mand. Okay, han kan være, jeg kan høre det. Det var vi også. Okay, han er boom klar, så vi bygger. Han skal ikke få et lov. Den er bare klar. Okay, han er sådan en, som rigtig godt kan lide at gå på afstand. Det kan jeg slet ikke lide, fordi... Okay, jeg tror faktisk, at han har et eller andet bogerinput eller sådan noget. Fordi han rettede virkelig musen mod mig direkte bagefter. Okay. Hvis han ikke havde så... Okay. Nope, der er ikke combo. Jeg troede lidt, det var mig, der blev i PP'erne, fordi jeg ikke kom ind. Jeg var sådan lidt af hvad? Undskyld, jeg var lidt stille, men jeg troede bare lige, det var mig, der blev bandet til, så var jeg sådan lidt af hvad? Easy wreck. Nej. Man skal altså virkelig være god, hvis man skal blive bandet på badline, uden man hacker. Okay, han jetter. Ej, vi går ind i vores indtøj. Og vi er lort. Nej. Vi taber med til liv. Til liv.
dårligt, mand. Altså, jeg taber sgu ikke. I sidder bare sikkert derude og bare griner af mig, mand. Nu kommer jeg også mod sådan nogle der silver 3 og sådan noget. Det er jo faktisk ingen mening, når jeg er punktet 2, at jeg kommer mod nogle sådan lidt nemmere. Okay, jeg skal måske lige hurtigt få billedet. Det der. Det er lige over det her. Fuck det var irriterende egentlig. Nej, jeg har også glemt at recap. Fuck det dårligt, drenge. Okay, vi taber totalt med den op. Jeg gappede ikke engang. Nej! Det var mega tæt på. Okay, vi går bare for fighten. Fuck det. What? Jeg nødt med. Okay, hvis vi vinder vores... Kan man bare klikke her? Nej, vi har ikke flere ranked matches, eller også min næste match, der vil jeg rank op til med Bongsheet. Nej. Okay, så jeg løjer, så tog vi lige en combo til slut. Kom nu, tag en combo i en eller anden. Hej, man. Okay. Ja, vi kommer ud af en. Okay, det er det sådan set med setup, jeg har med... Fordi det er hemmeligt, den bliver brugt først, så er det med skoene og så videre. Så det bukserne. Okay. Jeg plejer altid at have en taktik, fordi man kan aldrig nå at få spist alle sine gaps. Så jeg plejer altid at tage sådan en der, og så gøre dem bange. Så tager vi endnu en. Og sådan der. Og slap af. Slap af, ham er en god. Det er ikke okay. Okay, jeg tror lige, vi tager endnu en bagefter, mand. Okay. Slap af. Nå. Jeg er ikke så god til at tælle, når jeg jetterklikker. Det må I meget undskylde. Løb. Nu gider jeg ikke længere ham der, mand. Hvordan kan vi ikke ramme ham? Noob. Kraftedeme, mand. Nej. Okay, vi tager lige sådan en her, fordi jeg vil vinde en med combo. Jeg optog den i går, men så var der ingen lyd på der fik jeg ham for hårdt. Okay. Jamen, han er endda skitten, det betyder, at han ikke er så tryhard umiddelbart. Det var så knap så tryhard-agtigt af mig. How the fucking... Nej! Hallo, smut! Jeg skal fucking blokke din lave, din idiot! Okay, jeg håber lidt på, at vi lige kan... En stille og rolig combo. Bare sådan helt stille og roligt. Det er rent standard. Ej. Nej. Han får mig ikke. Han får os ikke, dreng. Han får os ikke. Han får... jeg var lige ved at blive i tvivl. Så tager vi bare den combo, og så vinder vi. Hvis det er ham, der myte drop et eller andet.
Igen ikke, så skriger jeg. I report. Ej, du må ikke report mig, det er ikke okay. Jeg har ikke gjort noget. Hey, jeg har Kane. Så kan han lære dig mig. Jeg elsker Kane. Kane er en sikker vinder hver gang. Jeg tager lige endnu et. Har du stadig brug for at report med hvad? Når det er legit? Pis? Ej. Okay, jeg tager også lige godt for den sikkerheds skyld. Okay. Jeg vil helst ikke komme for low nu. Man. Jeg bliver altid mega træt af jetter. Jeg er så god til at tale, mens jeg jetter, det må I meget undskylde. Okay. Se, jeg kan godt finde ud af, at jeg gør det, men jeg vil i hvert fald sige tak fordi I så med på den her video. Hvis I kunne lide den, må I meget gerne smide et like. Og I må meget også gerne subscribe, og ja. Så ses vi bare. Hej!